Hvad satan, de små knægt. Den lille knægt igen. Ja, det er mig, der er bedste. Jeg kender ham ikke, men jeg har set ham mange gange. Nu skal jeg har en splatterpistol. Der er fast knægten karakter. Ja, jeg er ganske visk. Nu er min stemme også ved at ryge, men jeg er ganske vist 64. Men jeg skal nok få fat i den sløre knægt. Jeg hoster fandme værre end en ged snart. Okay, nu kommer jeg sparker til dig. Sådan skal man gøre ved skide til knægte. Jeg ringer ikke efter nogen ambulance.